Goddag og velkommen til. I dag der vil jeg vise jer, hvordan det nye GPS-mod virker, som er kommet til Farming 19. Og det foregår sådan, at for at få GPS-mod på jeres traktor, så skal vi ind og købe noget, der hedder en GPS-unit til vores traktor. Og her har vi en felt, så du kører ned til shoppen. Og så går du ind og siger Customize. Så trykker du Customize. Så her kan vi se, der er noget, der hedder Global Positionssystem. Og det betyder GPS-system. GPS. Og det siger vi ja tak til. Og det koster 15.000. Og så siger vi Customize. Og siger ja. Så går vi ind i traktoren. Tænder den. Forkert. Sådan der. Og så bakker vi ud. Og så tænker I sikkert, jamen hvor kan man se, den har fået GPS? Det kan du, fordi der er en hvid streg foran traktoren. Der går en hvid streg her, der viser retningen. Her kan I bedre tydeligere se. Og den viser både frem og tilbage, når I bakker og kører frem. Det vil sige, at den her traktor her, den har nu GPS-system. Og kan bruges ude på markerne, eller hvor I nu skal bruge den. Men jeg har også købt noget GPS-system til min majtærsker. Og det skal vi se nu. Min majtærsker, den er hernede. Et sted her. Der. Enter vehicle. Og der kan I se, den har de samme prikker. Men nu skal vi se, hvordan vi bruger GPS-systemer. Det første vi gør, det er, at vi lige pakker den ud. Og så tager vi vores skærbord på. Og så nu kommer de ting, vi skal. For at GPS-systemet kan finde ud af, hvilken retning vi skal køre, så trykker man... nu skal jeg lige se Alt og E. Så dukker der et lille A op. Og så trykker man Alt og E igen. Og Alt og E igen. Okay. Alt og E. Det vil sige her, folkens, Ctrl S. Her, der har vi GPS settings. Og for at vi skal have det rette skærbord, så siger vi Auto Read. Så siger den, den er 14 meter. Og så Show Lines On. Den er blevet grænet stille her. Så siger vi bare Escape. Det vil sige, at nu... Nu har vi faktisk fået den rigtige vide på, eller skærbordets bredde på. Så nu burde jeg faktisk godt kunne lave en... lige linje her. Ja, så det jeg laver en lille linje her, gør jeg ved at sige Ctrl eller Alt E. Se her. Her.
Alt E. Og så siger vi Alt E. Sådan der. Så har vi nemlig fået en lige linje til at vi kan køre på. Og så det man gør her, folkens, så kører man hen og sætter den i position. Nu kan jeg så godt se, at den følger ikke lige. Men vi kan godt starte den her for eksempel, ikke? Bare lige der. Og så starter vi maskinen. Og så når vi kører lige ud, så siger vi Alt X. Og så kører vi bare. Så kører maskinen helt efter linjen selv. Og det var altså Alt X for at få den til at og så køre den lige linje vi har lavet. Så nu kan I se her, den laver et lige spor hele vejen. Og jeg rører slet ikke ved noget. Det er det nye GPS-system. Og vi har indstillet skærbords bredde, det er 14. Så det er sådan man bruger det. Og menuen, den åbnede vi på, og det var Ctrl S herinde, og så trykker I Auto-Vide, den står her. Så siger den Vide 14, og det er vores skærebord. Så stopper den helt af sig selv, og det er jo rigtig godt. Og så kan vi nemlig sige, ved du hvad, jeg vil gerne lige have, at du også laver den sidste her. Men her skulle jeg sikkert have lavet et forrær. Headland hedder det åbenbart. Og så kan jeg se her. Så trykker jeg bare Ctrl X og så 3. Så kører den af lige linje hele vejen. Og som I kan se på styret, den styrer helt af sig selv, uden man skal røre en finger. Og det er rigtig godt. Og I kan se de blå streg, det er hvor skærebordet er. Meget flottere linje laver den i forhold til dem man selv laver. Så det var bare lige det. Men lige en kort opsummering. Så for at åbne menuen, det er altså Ctrl S. Herinde kan du også selv bestemme hvor. Men ja, det er sådan GPS virker. Så håber I kunne bruge det til noget. I hvert fald så er det her det nye GPS-system. Og det virker. Også til multiplayer. Så håber I nåede videoen. Mit navn er Bjørn762, og I må have en fortsat god dag. Hej.